det bedste med Jonas, så vi vil gerne vise jer en rigtig god video. Vi har allerede lavet en, men den var bare dårlig. Og så nu har vi lavet en ny. Vi har ikke lavet den, vi er ved at lave den. Jeg TP'er dig altså lige. Ja. Skal også dig. Og skal du ikke bare back? Fordi den gider ikke. Wow! Kom nu. Og som han siger det, larmer hende. Det er dig, der larmer. Og de spiller billeder. Nej jo, jeg glemte at lave home. Hvor er det? Nå. Har du taget alle dine ting? Nej. Okay, skal du gøre det? Først sådan. Hvorfor er det bøger? Bogreoler. Bogreoler. Det er fordi vi fandt en landsby. Det er sådan en dårlig melodi, det der. Så det tror du. Eller en bedre. Ej, den er også meget dårlig. I'm gonna know. Hvor er du henne? Jeg er herude i Norden. Ja. Ude at se efter mad til os. Og til. Når vi skal have en ting, så går vi bare herud. Ja. Hvor er du oppe? Jeg gik ind i Neverportalen. Og så da jeg var kommet derhen, så gik jeg ind i den igen. Så kom jeg herhen. Du er der også. Er jeg? Ja. Ja, jeg er der, men... Hvor er du? Jeg er over i græsset. Ja, græsset, det er der nærmest overalt. Det der, det er græs. Nej, det ved jeg da godt. Det er over græs. Ja, det vidste jeg da godt. Du tror da, jeg er dum? Nej. Eller tror du, jeg er dum? Her du. Vil vi være optaget til noget, ikke? Ja, du ved det. Jeg er jo ikke dum. Som du lige har sagt, jeg ikke skulle nævne. Er det dig, der har lavet det lidt der skilte? Så smører dem igen og sætte mig på. Nej, jeg kan bare skrive huset til dig på. Jamen, så gør det. Og nu er jeg færdig med det her. Er det ikke for støj? Nej. Bambus. Bambus. Hvor Jeg vil er lave du? sukker. Jeg vil lave... Nej, jeg vil lave bøger. Jeg vil lave papir. Papir. Ja. Hvad kan du overhovedet bruge papir til? Er du virkelig så dum? Jeg kan lave bøger ud af det. Jamen, Og lave bogreoler. Så jeg kan lave et bogreolsted. nice. Hvor kedeligt. Med en charnbog. Wow! Med en charnbog. En charnbog. Hvad er det? En charnbog. Det er det, hvor man giver en charn til. Undskyld, jeg lige forstyrrer jer ud på YouTube. Jeg snakker bare lige med en ven, som er så dum. Det er dig, der er dum. Vil jeg ej. Så er det bare ikke. Så er det bare mærkeligt.
Vil jeg ej. Så er du bare komiker. Vil jeg ej. Du er bare big man. Han skal YouTube handle.